Kære vælgere, De Frie Optimister er et parti af arbejderne for arbejderne. Vi har gjort det til vores mission at skabe lige forhold for alle. Vi vil give alle muligheden for at uddanne sig og prøve lykken i samfundet. Derfor sætter vi ekstra stor fokus på uddannelse. Vi vil skabe en folkeskole, hvor der er plads til den enkelte elev og dens behov. En skole, der anerkender, at hver enkelt elev lærer forskelligt. De Frie Optimister vil arbejde for, at der maks. 22 elever i hver klasse, så alle kan nå at blive hørt. Vi vil have nye faglokaler, toiletter og idrætsfaciliteter, og bedre undervisning, der tager større hensyn til den enkelte elev og dens indlæringsmetoder. Miljøet er også meget vigtigt for os. Som bekendt er vores miljø på nuværende tidspunkt truet. Vi vil begrænse privatbilismen så meget som muligt, og det vil vi gøre med bedre og billigere offentlig kollektiv transport og afgifter på bilkørsel i byområderne. Vi vil gøre Danmark til et samfund, hvor det ikke er nødvendigt at bruge så meget tid og ressourcer på transport. Endvidere vil vi fokusere på at forske i vedvarende energi, såsom vind- og vandkraft, solenergi og biobrændsel. Velfærden for mennesker skal også forbedres. Kapitalismen frembringer store sociale og økonomiske uligheder. Ventelisterne på børneområdet til sygehuse og plejehjem er alt for lange. Indførelse af brugerbetaling og lignende er ikke en måde at forny sig på og udvikle. Vi mener, at nøglen til udvikling af den offentlige sektor ligger i bedre udnyttelse af ressourcerne. De Frie Optimister tror på menneskers vilje og evne til selv at tage magten og ledelsen over samfundet, og derved skabe en ny og positiv fremtid for alle. Mennesker skal selv skabe og styre samfundets udvikling. Vi skal ikke lade markedet og systemerne bestemme, men vi skal give borgerne indflydelse. I de 3 år Sammenhængspartiet har siddet i regeringen, har de ganske vist fået mest ud af den offentlige sektor og samtidig sænket skatterne. Men overskuddet i statskassen vil snart slippe op, og hvor vil de så få pengene fra? En stemme på de Frie Optimister er en stemme på et bæredygtigt velstandssamfund, en større offentlig sektor, bedre folkeskoler, hospitaler og plejehjem. Det er en stemme på forbedring af miljøet, vedvarende energi og mere og billigere offentlig transport. En stemme på de Frie Optimister er en stemme på frihed, fremtid og fællesskab.